Halløj og velkommen til. Min intro er som regel altid så lang, så i dag der bliver den kort. Vi spiller Creative, et Death Run med 101 levels, for jeg gad ikke de der helt store nogen der. Jeg gider ikke bruge så lang tid på et Creative map. Men det var et godt map, og I får nogle clips af det her. Inden clipsene, kode kønne i itemshoppen. Abonner gerne, og like også gerne videoen, hvis du ikke har gjort det. Ja, hold fast over en hurtig intro i dag, jeg er helt stolt. Nå, lad os komme til videoen. The 101 run. Run, one run, run, yes, ja, det. Det er sådan nogle Death Runs, jeg kender og elsker dem her. Ikke for mange, for helvede. Okay, der var fart på. Ikke alt for mange levels. For der er begyndt at komme de der 1000, 2000. Der er nok også kommet med 15, 5000, kunne jeg da forestille mig snart. Det er for mange. Det her, det er lidt med mig. Det er mere overskueligt. Jeg kan ikke sidde og bruge 5 timer på at klare et map. Så nu prøver jeg at tage sådan en her med 101 i. Hvor den så meget fint ud. Nu prøver vi at se, om hvor svært det så er. Hvad skal jeg her? Derovre. Okay. Og så igen. Yes, yes. Ja. Og lidt side jumps. Hui, det var lige at fail. Ja, og for held. Den trekant der, den havde jeg ikke lige set. Kan man bare lige gå ind her? Det kunne man godt. Okay. Hoppe over isen. Oh shit. Godt nok. Sådan. Og sådan der. Og 18 igen, ja. Okay. Hvordan fungerer det så med traps? Hvordan fungerer det? Går de af? Nej, det gør de ikke, okay. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg tror man skulle til at bait dem også. Okay. Nej vel, det var de her så irriterende at hoppe på. Fordi man ryger bare af på alle mulige... Ja. Ej, det var så dårligt hop. Men altså alligevel, det er som om man bare ryger af så nemt, og de er så irriterende. Okay. Ja, jeg tager dem et hop ad gangen. Ja, ja, ja. For helvede, er der døde på, ja. Oh my god. Ja. Åh, det er et langt hop det her. Er det ikke? Jo, lidt langt. Bliver det bare længere og længere, eller? Nej, det går ikke. Åh, shit. Okay, perfekt. Så skal jeg have is, og... Whee! Ja. Is går væk. Go away. Der burde være en fælde med ild i, som ligesom fjerner det is, som ikke skal stå og vente. Go away. Tak. Ja, okay, så skal jeg her, hop og videre. Der er en death zone her også, okay. Men skulle vi... Oh shit, hvordan... Åh, det er kun lige her, den er, okay. Jeg tænkte, den var over det hele. Okay, okay. Er der flere af dem? Nej, 6 er nede. Okay, det er allerede begyndt at blive sådan lidt længere levels og lidt sværere. Det er level 14, eller det er så level 13 det der, men altså. Stadig. Perfekt. Og... Der havde jeg da godt nok ikke meget fart på. Kan man bruge spawn protection, så kan man måske. Okay, tror jeg. Jeg ved ikke lige præcis hvad jeg skulle der, om jeg gjorde det rigtigt eller ej. Hey. Nå, okay, det er sådan nogle hop der, okay. Ja. Så er der en lille trap tunnel. Langt siden jeg lavede den faktisk. Jeg ved, om jeg stadig kan finde ud af det. Det kan jeg godt. Okay, hvad fanden er det her? Og hvad skal jeg så her, eller hvad? Nej, det skal jeg ikke. Ikke ramme nogen af dem der. Ej. Og... Er der noget deroppe der også? Der er også lidt deroppe. Okay. Så går vi sådan her. Hey. Yes, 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 yes. Så er der nogle Det ved jeg ikke lige, hvad det er det her. For her. Kæmpe hop. Oh my god. Nej, hvorfor godt? Kan man ikke hoppe der, eller trykker jeg bare alt for sent? For det er anden gang, jeg trækker præcis samme sted. Så var vi i stedet for. Ja, ja, nu virker det. I don't know what's happening. Okay, og... Bam. Fuck. Der skal jeg bare over det her, eller hvad? Hyd. Og op her. Og for. Åh, oh shit. Jeg går ud fra, at man dør dem der. Jeg er ikke til at teste. Gå af, tak. Og hop over her. Og op her. Gå af, tak. Og sådan. Dør man dem her? Det gør man. Okay, nu. Jeg kunne teste nu. Nu har jeg været i mål. Launch pads. Okay. Wait, what? Åh, for helvede. Åh, oh, shit. På den måde. Okay.
Ja. Perfekt. Fuck, jeg fik chok. Ja, så er der nogle... Okay, der er sådan lidt forskellige. Oh shit. Den gik ikke af. For helvede. Den gik af. Ja. Rundt der. Er der flere? Der er der. Og den der. Okay. Så skal jeg lige gå sådan her. Oh fuck. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Okay. Og jeg håber, den her skal man hoppe på. Og ikke dø af. Perfekt. Så skal vi ned her. Lille dropper. Ja. Nej, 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 ikke der. Ja, og der. Ja, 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 ja. Okay. B-hop der. Og B-hop her. Ui her. Og perfekt, okay. For helvede, kan man ikke B-hop den her. Nej! Ja, okay, sådan der. Okay, så her skal jeg. Okay. En meget, meget, meget mærkelig level indtil videre. Så skal man hoppe og baite og løbe rundt her og baite uden at ramme den der. For helvede. Okay, mappet det hed Try Not To Rage 101 Run. Og jeg kan godt se, det er sådan, der skal meget lidt til, at man bare lige dør, fordi man skal undvige alle de her. For helvede. Nej! Den synes jeg ikke helt ramt, den der. Gå af. Så hopper vi over her. Af. Og her. Og. Nej. De to første bare lige. Nej. I can do this. Der. Nej, gå af. Hallo. Uish. Ikke dræb mig. Sådan der. Perfekt. Okay. Der skal jeg vel lande på dækket. Og. Oh shit. Ja. Perfekt. Så skal jeg. Bate og impuls, eller hvad? Ja, okay. Og... Hvad er det? Okay. Ja, ja, ja. Oh shit. Nej, okay. Det er fejl. Okay, det er lang level, det der. Oh fuck. Og en her. Og over her. Ja, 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 ja. Okay, så er den der impuls. 3. Impuls. En her. Oh shit, okay. Og en trap her også. Ja. Og en trap her også. Perfekt. Og... For helvede, ned her. Ja. Så er der en masse hop her. Jeg håber ikke, der er jumping fatigue. Så kan vi bare tage den sådan her. Ah! Det er anden gang, lykkens gang. Okay, hvad skal vi her? Vi dodge alt muligt også. Og man skal helt over. What? Så man skal hoppe... Nej, hvad? Skal man hoppe længere ned? Nå, man kan... Ah, jeg troede, man dræbte... Eller man døde dem der. Okay. Det gjorde man ikke. Sådan. Nej! Do this. Nej! Nej. Ui, jeg troede lige, jeg failede den. Okay, så skal vi her. Okay, der er man kan enten B-hop den, eller lave det der. Vi tager den med B-hop, det er hurtigere. Jo. De her trælse nogen. Men der var også stadigvæk forholdsvis nemt, så det er okay. Hey. Og yeet. Ja, okay, nu går det hurtigt igen. Siger jeg så lige med til at dør. Og nu bliver der sådan en kort levels igen. Bait. Bait den der. Over. Sådan den der. Bait her. Og... Ja. Okay. Men jeg er ikke lagt til at tænke her. Perfekt. Hvad sker her? Og så skal jeg lande her. Godt ramt. Er den der, og så skal jeg... Hey! Herovre. Ikke en trap? Nej. Okay. Her skal jeg der igen. Okay, læg. Ind igen, og så skal jeg af. Så skal jeg bare gå der et par gange. Heldigvis, ja, heldigvis ikke så svært. Okay, så her skal jeg hvad? Gå på den her, og så skal jeg bait den her samtidig. Og over her. Ja, okay, så de bare holdt sammen. Okay. Mærkeligt level, simpelthen. Men det er anderledes, det kan jeg godt lide. Og det er 46, okay. Okay, så skal jeg lande her. Nej, for helvede.
Og over på den næste. Og land her. Bait. Perfecto mundo. Åh, shit, det er den her. Så skal man lige have timet den her. Ja. Og perfekt. B hop, B hop, B. Nej, for... Og husk at hoppe den her gang. Ja, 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 ja. Okay, så skal vi lige bait nogle traps. Og undgå dem her. Okay, der skal man meget præcis, faktisk. Ui. Der skal jeg undgå alle de der samtidig med. Så er de forskellige steder for... Ja, okay. Så er bag. Ja. Og her skal jeg hvad? Og herop. Ja, okay. Åh, helvede. Sådan. Nej. Hallo. Ui. Det var bare det sværeste ved det der, mit level, det var det hop der. Åh, shit. Okay. Sådan lavede den der, som man ikke bare lige kan løbe langs kanten. Fordi der er bounce pads. Man skal lige hurtigt ind og gøre sådan der. Okay, det kunne jeg så godt finde ud af. Are you fucking kidding me? Så skal man hoppe herover og base. Men hvad? Var det gulvet, jeg ikke fik ramt? Okay, det har jeg ikke lige prøvet før på den her måde, det må jeg indrømme. Gulv. Over. Ui her. Ja, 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 ja. Okay, hvad er det her så? Op. Den her, den kan man også bare... Jeg kunne ikke engang B-hop overhovedet, men det gør vi lige alligevel. Hvorfor? Jeg hopper for langt, jeg hopper for langt, jeg hopper for langt. Jeg skal sådan... Nej, vent. Og stille og roligt, og så skal den der ikke endnu aktivere igen. Perfekt. Og... Den bare hopper over der. Er det svært? Nej. Ja. Okay, nu suser jeg igennem den, det kan jeg godt lide. Nej, don't fake it lige. Nej. Nej. Jeg kan altså tilløbe der jo. Oh, fuck det der hop, det er svært. Nej, og man har intet plads. Vi snyder lige med spawn protection. Kæmpe nice. T.O.T. For helvede. Ja. Og videre. Ja, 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 ja. Perfekt. Nej! Ja, ja, ja. Sådan der. Okay, hvad skal jeg med her? Løb langs her. Okay. Og der er lidt flat bait der, og hvad er der så her? Jeg ramte checkpoint, det gjorde jeg ikke. Det ved jeg ikke, hvad jeg gjorde. Det gjorde jeg, okay. Hvad skal man her? Nå! Okay. En af grund tænker jeg, at man bare skulle gå der. Og så lige skulle hoppe over den der, men jeg kan se, at der var et hul, for det er helt grønt, det er svært at se. Lol, wow, 69. Kan man hoppe? Hey! Ej, ah, fuck, nu dør jeg sikkert. Okay, den har jeg ikke set komme. Okay. Gå af, tak. Tak. Level 70. Åh, for helvede. Nej, det er løgn, jeg hader det her. Gå nu af. Tak. Kæmpe is. Okay, så er det sådan en trap tunnel med lidt forskelligt spændende en. Nej. Og sådan der. Ja, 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 ja. Okay. Den kan jeg vel bare... Den bare gør sådan her. Ui, det kunne man godt. Men igen her. Nej, hvis jeg husker at hoppe, så kunne man godt. For helvede, hvor mange gange er jeg død. 48. Jo, ikke? Fuck. Og se, den trap der også. Nej. Hvordan fanden? Er der en tur? Hvordan fungerer det? Fuck, så giver jeg lidt for langt til siden, men ja, det er sådan, man skal. Prøver lige spawn protection. Jeg kan ikke have med spawn protection. Jeg vil klare den uden spawn protection.
Ja, okay, det er bare normal trap. Den der går af, tak. Hvad skal jeg så? Bait her og hoppe over. Og for helvede, så tak. Er der mere? Der er mere. Er Gucci her, det er. Vi stiller os lige der for en sættes skyld. Oh my god. Ja, okay, det bliver pludselig meget svære. Sådan der. Og sådan der. Og så... Man dør på den. Det er fordi, jeg har spawn-protection før. Okay. Herover. Og... Nej, stød på! Sådan der. Hui. Okay. Yeet. Okay, nu bliver det stille og roligt nemmere. Nej! For held. Og over her. Kan man stå hernede? Det kan man godt. Så kan vi lige stå her. Bait. Gå af. Tak. Og B hop. Ja, ja, ja. Joink. Og her. Nu er det stille og roligt nemme levels igen. Det er dejligt. Kan jeg godt lide. Shit. Oh my god. Okay, B hop. Jeg går for langt ud i den ene side, hvad laver jeg? Skal stå helt ude ved kanten, jo. Og igen. Wow. Ja, okay. Så her skal jeg baite der, eller hvad? Nej, what? Er der en trap der? Nej. Ja. Jeg dør lige om lidt, gør jeg ikke? Hvad skal jeg? Og så... Ja, lige med det dør jeg bare, for den anden trap, jeg kan se. Så er den kaldt. Gå af. Tak. Der er også en. Kom op, kom op. Og så går vi sådan her. Sådan der, okay. Ish. Og noget flere træ. Jump fat. Hvorfor får jeg jump fatigue der? Dommer. Ja. Og derop for helvede. Det er mest simpelthen højere. Shit. Jeg er ikke tæt på. Nej! Jeg kan ikke finde ud af det. Nej! Jeg er ikke engang tæt på. Olaf, jeg stod. Spændende mange døde, jeg har, når jeg er færdig her. Hvad laver jeg? Nej! Ny chance. Vi baiter dem nu. Ja, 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 ja. Nej. Dræb mig, dræb mig, dræb mig. Ja, okay, fedt. Bounce pad i en dør. Ja, 89. Okay, nu skal jeg hoppe på dem. Okay, good to know. Og... Okay. Okay, det ser mærkeligt ud her. Skal jeg her? Nej, jeg går for langt lige ind. Oh my god. Jeg behøver ikke et bounce pad. Nej! Hvad? Hvordan ramte den mig? Oh my god, jeg havde det map her. Wait. Tak, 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 tak. Skal jeg her? Det er der. Og så skal vi over på den her side. Det er den her, den er jo nemmere end den anden. Hvorfor er den? Ja. Det er måske også fint, at det ikke bare bliver sværere og sværere og sværere, men faktisk... Ja, I don't know. Nå, okay, så skal jeg bare lande hernede. Og så skal jeg her. Og så undgå at dø for helvede. Ja. Og lande hernede. Jeg skal bare gav én gang, så jeg er fucked. I'm Gucci! Okay. Så skal jeg lave den igen. For helvede, okay. Jeg skal ned her.
Gå af, tak. Gå af, tak. Og... oh shit, ikke dræb mig nu. Tak. Whee! Wait, what? Nå, okay, man kan... ja, okay. Vi skal den her vej. Wow. Ja, den havde jeg nok set komme på et eller andet tidspunkt. Åh, man skal bare, okay. Bare, skal man. Gå sådan her, og så skal jeg hurtigt. Den vej. Det kan også godt være, at I bare var hurtigere end bounce pad, nu jeg tænker over det, men... ja, ja. Kan man klappe mere? Don't kill me, thank you. Oh shit, der er mere. For, nej, gulvet gik ikke af. Gulv, gå af. Det er altid gulvet, der er det værste. Tak. Level 100, og så kommer level 101, hvorfor står det med rødt? Har de gjort det hele tiden? Dør jeg på den her? Nej, det gør jeg ikke. 101. Åh, oh, fuck. Oh my god. Åh, oh, shit. Okay, så der skal jeg bare impulse hele vejen op. Bare, det kommer til at fail meget det her. Nå, nu prøver vi. First try. Han er ikke god, den er god nok. Nej. Jeg flere impulse. Oh my god. Hvorfor er den nogle gange ikke videre at sætte sig fast på væggen? Det er det, siger han. Nej, jeg kom så langt op. Det kommer ikke til at ske lige forløbet. Det kan jeg godt allerede afsløre nu. Jeg kan ikke bare gider blive der, hvor jeg kaster den. Det er det, jeg siger. Oh my god. Ja tak. Nej. Jeg kan sidde ind for meget. Oh my god. Altså det så ikke ud til det var noget derop. Men hvis det er, og det er, så kommer jeg til at hade mig selv. Oh my god. For helvede. Nej. Nej, jeg røg for langt ned. Nej, jeg troede jeg var deroppe. Så stopper jeg. Hvad laver jeg? Oh my god, jeg troede jeg var deroppe. Ja tak. Okay, der var ingenting op. Går jeg ikke ud fra? Nej. Jeg kan bare komme ud til jeg kom tilbage til Creative Hub. Okay. Det var et del sværere end det der hvad hed det map jeg spillede sidst? 150 level Death Run, tror jeg. Det tror jeg den sidste jeg spillede, eller 106, jeg kan huske det. Det går lidt nedad nu, kan man sige med 101, men altså de der helt vildt lange nogle, dem gider simpelthen ikke. Den her, den var også udfordrende. Det var nogle anderledes hop, blandt de dernede. Hvor man skulle bait traps, og så skulle man stadig undvige noget på vejen. Det har jeg ikke prøvet før. Og det var, ja, det skulle jeg lige vende mig til. Det skulle jeg, men det var et godt map. Det er ikke 1000 levels. Det er heller ikke 2000 levels. Men det er 101 levels. Og jeg skulle også godt træt, selvom det kun tog en time. Cirka. Så ja. Det er sådan en passende længde på sådan nogle crazy map, føler jeg. Er det fall damage? Nope. Så kan vi gå hen til portalen, som ikke er portal, men rift. Og så kan vi bare sige,
Hej hej, og vi ses næste gang, og så går jeg lige tilbage her. Eller vi kan også bare sige hej.